Søren, vi er gået ind i en campingvogn. Hvad vil du vise her? Jeg vil bare lige vise, hvordan man også kan gøre en stålvask ren og fin. Ja. Ved hjælp af BioBoy. Ja. Det er ikke en ny vogn. Det er en brugt vogn. Ja, det tror jeg også godt, man kan se, hvis man kigger ned i vasken. At der er nogle ting her. Man... Ja, der er nogle aflejringer eller et eller andet. Der godt måske kunne gøres noget af det. Så lad os håbe, vi kan det. Vi prøver. Ja. Og igen dykker du ned i vandspanden lige, og du fugter svampen. Ned i vandspanden og fugter svampen og drejer skum på og skummer den op her, og så dupper vi det lige på. Nu prøver jeg det der lille stykke stå, så man kan se forskellen. Og så igen skal den bare lige have lov til at sidde en lille smule, lige og virke lidt. Ja. Og så kommer de her små cirkelbevægelser. Hvis jeg nu gør det, så kunne vi godt lige give den lige lidt hernede også. Og igen kan vi sige, at svampen, du bruger, det er en, der følger med BioBoy. Ja. Så man skal ikke selv finde en eller anden kras svamp, der riser. Det er slet ikke nødvendigt. Nej. Følger simpelthen med. Sådan. Ja. Så tror jeg, vi er færdige med det. Så tager vi lige en fugtig klud her. Så har du lige en lille spand med vand i der, og ikke andet. Og ikke andet, nej. Og så en speciel klud. Ja, det er bare en fiberklud. Ja. Altså normalt ville jeg bare skylle det af nu. Det ville du? Ja. Ja, hvis der var vand i hanen. Der var vand i hanen, havde jeg bare skyllet det af. Okay. Så nu tager vi så lige at tørre det af i stedet for. Ja. Er du ikke meget glad for fiberklud? Ja, jeg er meget glad for fiberklud. Jo. Ja. Og der er ikke noget skadeligt i inde i BioBoy? Nej. Det er simpelthen helt biologisk produkt, bestående af sæbe, skum og en meget, meget fin lærjord. Ja, lærjord. Ja. Ja, det lyder jo. Så må jeg håbe, de har taget grus ud af det. Ja, det har de. Det har de. Ja. Sådan. Så tror jeg faktisk godt, man kan se forskellen. Det kommer til at skinne. Sådan en, den koster 229 kroner. Ja. Vejledende udsalg. Og det er jo en, det kan være, vi lige skal kigge ned i den, det er egentlig sådan en fast masse. Det er simpelthen en fast pasta. Ja. Hvor der er lidt mere i, end vi ser her. Du har brugt den nogle gange. Den har jeg altså brugt nogle gange. Ja. Og så det er kun lidt vand, når man lige fugter svampen, og så dupper det op. Ja. Og her på svampen kan man jo også se, at man har i gang med en aluminiumsvask. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Så der er til mange gange sådan en. Der er til rigtig mange gange sådan en. Altså jeg vil sige, normalt, når folk køber den, også for at bruge den for eksempel derhjemme privat, så holder den i hvert fald et år. Ja. Jamen, BioBoy, den kan du simpelthen købe hos diverse campingforhandlere rundt omkring i hele landet. Der er godt 30 forhandlere, der har det på hylderne i dag, så det skulle nok være muligt at finde en forhandler i nærheden af dig.